meget passioneret. Det er fordi han er passioneret omkring sit arbejde og gerne skabe resultater. Menneskelig. Krævende. Dygtig. Afklaret. Dedikeret. Perfektionist. Kritisk. Passioneret. Ægte passion for spillet. Hvis jeg kigger tilbage på 2008 og så til nu, så er han blevet endnu tydeligere på banen. Han ved, hvad han vil. Han elsker spillet så meget, og han, jeg tror ikke, du finder en træner, som går så meget mere op i detaljer og kigger så meget video igennem på forskellige ting. Han skruer på alle knapper, der er muligt for, at vi kan få de bedste resultater. Den måde, han forklarer tingene på og selv bevæger sig på, og hans udstråling generelt viser bare, at han er passioneret. Jeg kan sidde en aften og se Champions League fodbold for eksempel, så dukker der sms'er ind fra Kasper. Så du den? Så du den detalje? Og det der kan vi sætte ind i vores spil, og han lader sig inspirere af andre hold. Han tænker fodbold hele tiden. Man kan sige, han er virkelig nørdet, ligesom resten af vores trænerteam er. Så nogle gange går der måske også lidt for meget fodbold ind, hvis man kan sige sådan. Jeg vil ikke sige, at det fylder 24 timer, fordi jeg synes også, han er god til at tage sig af sin familie. Jeg kan da huske, dengang da jeg spillede i Lyngby, og jeg tror også i starten, da jeg var her, der han levede også som en fodboldspiller. Og han skulle også have pasta og alt sådan noget dagen før, ligesom alle os. Det synes jeg er et meget godt eksempel på, hvor meget han går op i det, og hvor meget han lever og ånder for det her. Der er trænere, hvor man stadig kan se de tidligere spillere. Altså trænere, som tænker mere som en spiller, end som en træner. Og selvom Kasper i 2008 også havde været træner i en del år, så var der stadig noget spiller i ham. Han tænker ikke så meget som en spiller mere, men som en træner. Han er jo interessant at høre på. Så på den måde, der fanger han jo allerede en. Så hvad spiller man på i fodbold? Altså, ja, bevægelse nummer et og lyd. Vi er alle sammen med på det, han vil, fordi man kan mærke på ham, hvor meget han vil det. Og når man så ser resultaterne også af det, så kan man godt se, at det giver selvfølgelig god mening. En professionel træner at være, synes jeg, han er meget opmærksom og god til at snakke med sin trup. Han er rigtig god til at håndtere mennesker. Han ved, hvordan man skal håndtere forskellige personligheder og hvordan man skal gribe det an. Det at være anført under Kasper, det synes jeg er en god rolle. Jeg bliver inddraget meget i forhold til hans planer, synes jeg. Han tager tit fat i mig, hvis han har nogle tanker om den næste kamp eller om vores spil, som han er i tvivl om, men hvor han godt lige vil høre min mening om det. Og det synes jeg er dejligt, for jeg kan godt lige have indflydelse på vores spil. Han er jo ekstremt åben og kan inden en kamp spørge alle akademitrænerne, hvordan vil I stille op i den her kamp? Hvordan vil I spille? I er træner nu. Vi skal møde Brøndby. Hvad vil I gøre? Og det viser jo bare lidt om hans karakter. Nu har jeg selvfølgelig ikke prøvet at have så mange andre trænere, men hvad jeg hører fra folk, der også har haft andre trænere, så er det også den bedste træner, de har haft. En fantastisk kollega at have. Altså ekstrem behagelig og tillidsvækkende. Kasper kan godt lide at blive udfordret, og derfor tror jeg også, at han rigtig godt kan lide at være i FC Nordsjælland, fordi at vi er en klub, hvor vi udfordrer hinanden.